Inden jeg skal opmodellere min dentin, så separerer jeg igen. Og så er jeg klar til at modellere. Jeg kommer noget væske i porcelænet igen. Og så holder barken det vådt. Hvis man får lavet det lidt vådt, så kan man lige sætte sin serviet på. I har også lidt opak dentin liggende fra sidst, og den kan I godt bruge lige til at lægge lidt på roden. Sådan så, at hvis roden mangler lidt, jamen, så lægger man lige lidt opak dentin, og I kan også bruge noget dentin. Men i første omgang, så lægger jeg en lille smule opak dentin hernede, hvor jeg kan se, der er lidt spalte. Og det er, hvis roden er alt for smal, så sidder den ikke helt stabilt på modellen. Igen, pas på, at I ikke får lagt for meget, og lad den bare sidde stille og roligt her. Og så modellerer I simpelthen videre. Det I nu skal gøre, det er at modellere selve kronen. Så nu skal I jo sørge for at se på tanden ved siden af. Det er vigtigt at sørge for, at den tand, du skal modellere, den har samme facon som den ved siden af. Og det er vigtigt, at I bruger jeres antagonist hele tiden til at tjekke, om den tand, I modellerer, er for høj eller for lav. Så jeg har kommet dentin, det der svarer til det lyserøde på jeres tegning. Det er det, jeg vil opmodellere nu. Det er dentinen. Så lægger du lige en finger bagpå. Ja, så sætter jeg en finger her, sådan så porcelænet har lidt at sidde op af. For ellers er det svært at lave kronen længere. I må meget gerne, når I er færdige med opakdentinen og har modelleret den, og I synes, at jeres tand har fået 2 gange, så er det en rigtig god idé at vise det, så enten til de lærere, der er sammen med jer, sådan så I hele tiden får tjekket, at jeres tand er korrekt opbygget. Og den ikke er kæmpe stor eller alt for lille. Hvad nu, hvis den er blevet for stor? Hvis den er blevet for stor, så skal vi slibe på den, og det viser jeg også efter den her opmodellering, hvordan I skal gøre det. Den tand, jeg modellerede, jamen, den var ikke for stor. Den var ikke for stor, og den var faktisk perfekt, men det I også skal passe på med, det er selvfølgelig, at de heller ikke bliver for små. Og man kan godt slibe på en tand, og så lægge porcelæn oven på den igen. Ja. Hvis et af de mellemliggende lag er blevet for store. Ja. Man skal altid sørge for, hvis man sliber, at det udvikler varme, når I sliber, og det er vigtigt, at I sørger for, at tanden bliver kølet af, og derfor kan man sætte det ned i sit glas med vand. Hvis tanden bliver alt for overophedet, så kan porcelænet godt revne. Hvordan kan man undgå, at den bliver overophedet? Ved hele tiden at komme lidt vand på tanden, mens man sliber. Okay. Eller slibe lidt mere forsigtigt måske? Slibe forsigtigt, ja. Ikke slibe med for høj omdrejnings. Men man skal jo ikke slibe nede i vandet. Nej, det skal man ikke. Man skal kun køle den af en gang imellem. Kan man godt slibe på den, selvom den er våd? Hvis man tager den lige op af vandglasset? Eller skal den tørre, og så sliber man på den? Nej, men det er nok bedst lige at tørre den, men man kan godt slibe, men det kan godt fedte lidt det der slibestøv. Jeg prøver nu at hele tiden ramme faconen. Og sørg for, at I kan få tanden af igen. Lad være at klistre den alt for meget fast. Jeg har taget en gilettekniv, og så skærer jeg lige lidt her, så jeg ikke får sat det for meget fast. Igen vil tanden skrumpe, men I skal regne med, at I skal opmodellere 2 gange med dentinen. Så igen, pas på ikke at få lavet det alt for kæmpestort. Når I modellerer, er det vigtigt, at jeres porcelæn, jeres dentin ikke tørrer ud.
Så hvis I opmodellerer, så gør det færdigt. Lad være at gå til pause og lad tanden ligge på bordet. For porcelænet bliver meget kedeligt og meget dødt af at tørre ud og blive ligesom gjort fugtigt igen. Ja, når det først er blevet brændt, ikke? Så kan det blive sådan helt kedeligt i farven. Ja. Så hvis I gerne vil have en transparent dentin og emalje, altså porcelænstand, så er det vigtigt, at I gør dem færdige, når I modellerer med dem. Men det kan også blive for vådt. Og derfor så tager jeg min serviet, som I kan se hele tiden, og lægger på, fordi hvis det er alt for vådt, jamen så kan jeg heller ikke styre det. Det kan godt tage tid at modellere sådan en tand. Det er en svær facon, og man skal hele tiden korrigere, at den er rigtig. Fra facial fra, approximalt, og når man kigger ned i tandbuen, skal den stå inde på rækken. Og når jeg sætter min antagonist på, jamen den skal også kunne være der. Og den skal også kunne glide lidt ud. Tanden skal også være glat. I skal kigge på den anden tand, se hvordan overfladen på den er. Er det en meget ru tand, jamen så skal jeres tand have nogle af de træk, som den anden tand også har. Men det er kun den 10, at jeg opmodellerer med nu, og det skal I også gøre. Jeg kigger på mesialhjørnet ind imod midten, og jeg kigger på distalfladen også, og prøver at kopiere den i den anden side. Den i den anden side har et lille mellemrum, men det skal jeres tand ikke have. I lægger den bare ud til de andre tænder, I lægger den ud til den toer, der sidder ved siden af. Der kan godt være meget porcelæn på, men igen, aldrig mere end at den passer i tandrækken. Noter jeg, hvor tanden prominerer, hvor den fylder mest. Den første opmodellering, I laver i dentin, den jeg laver nu, den skal I jo rette på en gang mere, så I kan få tanden endnu mere perfekt, men I skal have de ting med, som den anden ting har. Den skal ligne den anden tand. Men når I tager den ud af ovnen, så vil I opleve, at den har forandret sig lidt. Så skal I kigge på, hvordan skærekanten ser ud. Skærekanten, det er hernede incisalt, hvor de andre tænder skærer og glider ud på. Den skal I også lægge mærke til, at den har den rigtige facon. Og når I så kommer ind lingualt, inde i mundhulen, bag ved tænderne, så skal I også lægge mærke til, hvordan den tand ser ud herover. Fordi tanden skal jo have samme facon, det vil føles rart for patienten, at de er mage til hinanden. Og igen, hele tiden sætter jeg jeres serviet på, hvis det er for vådt. Men ofte, når man starter og er nybegynder med porcelæn, så er man lidt længere tid om det, og så tørrer porcelænet også gerne lidt mere ud. Når jeg synes, min tand er god nok, og I må gerne vise den til en lærer, hvis I er i tvivl, så skal den tages af modellen. Og der må I sådan hjælpe lidt med at rokke lidt med tanden og få den ud. Forsigtigt. Man kan også godt bruge fingrene lidt, og hvis man så rokker forsigtigt, jamen så kommer den af. Så holder I roden, og så kan I se, at så vil den være lidt ujævn. Der er nogle små hakker.
dem glatter I lidt, men I skal være varsom med at lægge for meget på, sådan så den ikke kan komme på plads, men I lukker hullerne, og kan I se, det er roden, hvor hullerne er, så må I gerne bruge lidt opakdentin. Når det tør ud ned i barken, kan det være svært at få op, så må I give det lidt vand. Så lægger I opakdentin ned til, sådan så I får en glat rodovergang. Ikke nogen dybe hakker og huller. Går I over til den anden side, det andet approximalrum, og igen arbejder med det. Når I kigger ned af jeres rod og jeres krone, så er der en blød og harmonisk overgang, ikke nogen store kanter. Hvor roden begynder, eller hvor roden slutter, og hvor kronen begynder, der er helt glidende overgange. Nu er den her meget våd, og jeg skal passe på, at porcelænet ikke løber for mig, så jeg lægger den lige lidt her på min serviet. Og der lader jeg den ligge et øjeblik, så kommer den op på brandbakken, og så skal den ind i ovnen igen. Og hvad skal den brændes ved nu for et program? Det er samme program. 4. Program 4. Lad den ligge lidt på servietten. I må gerne tørre lidt ud og blive lidt mere hvidlig, lyserød, inden I gør den klar, og inden I brænder den. Når I tager den op og lægger den her på jeres brandvat, når den er blevet lidt mere tør, og I skal over med den til ovnen, sørg for, at I kommer den ind i jeres håndflade, så den ikke triller af og ryger på gulvet på vej til ovnen. Men den må gerne ligge her lidt.